Hvad ville der ske, hvis der ikke var nogen grænser i verden? Børn ville gøre lige, hvad de ville. De ville spise slik hele natten. Og folk ville dyrke uhæmmet sex offentligt. Jeg tror faktisk, at alle ville på et eller andet plan skabe deres egne grænser, og det er også derfor, at vi har de grænser, som vi har i dag, eller sådan, tænker jeg. Folk vil blive meget, meget egoistiske, og det hele vil handle om sig selv, fordi der er jo ikke nogen, der gider at tage ansvar for andre. Der er jo ikke nogen grænser, og der har de heller ikke så store, altså der har de ikke nogen grænser, så jeg tror faktisk bare, Ej, det ville bare gå amok. Så ville det være en Lady Gaga-verden. Synes du, at Roskilde er et frirum fra regler og grænser? Altså jeg vil sige, det er friere end normalt. Jeg synes folk, de er meget mere åbne og mere sådan... Altså de der sådan sociale regler og sådan, grænser for, hvordan man kan opføre sig, hvordan man kan sådan, snakke med fremmede mennesker, de er lidt nedbrudt på Roskilde. Jeg synes, Roskilde det er lidt et eksempel på, at der er ikke noget, der hedder dit og mit. I går der var der indbrud i vores telt. Ja, et rigtig godt eksempel. Og nu har vi et tomandstelt ude i Lille. Jeg har stjålet en øl i går fra en anden person. Jeg synes godt, man kan nedbryde grænserne lidt til en vis grad, altså, men der var det sådan målrettet gå ud for at stjæle fucking folks ting. Det var måske lige overkant. Nu tænker jeg mere sådan punkt, vigtige ting. Ikke øl. Det vil være så meget op i ens face. Ligesom i Indonesien. Jeg har lige været 4 måneder. De er meget, meget tæt på en. Det er grænseoverskridende. Bare er at gå på gaden, så er der ingen, der spørger mig sådan, you want sex? Nej. Men på Roskilde ville det jo egentlig ikke være så grænseoverskridende. Hvis jeg vil sige, nej tak, ikke i dag, jeg har måske ikke fået. Præcis, fordi folk er enige om, hvad grænser er. Eller her er der jo heller ikke sindssygt mange grænser. Det er der alligevel. Der er grænser. Jeg tror ikke, folk ville kunne finde ud af en Roskilde uden grænser. Det tror jeg ikke. Jeg tror, at verden har brug for folk, der bryder grænser for, at man kan se, hvor grænserne bør være. Men jeg tror ikke, at verden har brug for grænseløshed som sådan. Ja, så er den nok lidt stærk. Vi kan lave en til Jeg tror det mest grænseoverskridende for mig, det vil være på en eller anden måde sådan at udlægge nogle andres festivaler. Det er fandme et godt spørgsmål. Eller grænseløshed er sgu ikke altid så meget. Ej, det synes jeg ikke. Så vil det faktisk være nogle motherfucker hele tiden. bare rende rundt. Man løber, og man skal rende. Det er brosten! Det er brosten! Ingen af opgaven, der er